Den højeste bakke bag dierne i højre siges at ligge i Kjærsgårds baghave. En bakke er det nu ikke. Det er en genopført jættestue fra bundestenalderen. Oprindeligt lå den ved Gammel Enge, 1,5 km nordøst for højre. Som følge af havstigninger i Vadehavet blev den gradvist dækket af et 1,6 meter tyk lag klæ. Her lå den så gemt og glemt i mere end 5.000 år. I 1975 drænede Asger Lund sin jord ved Gamlænge. Under arbejdet støttede han på nogle store sten. Da der samtidig dukkede morænejord op, blev han mistænksom. Museet i Haderslev blev derfor tilkaldt. Man konstaterede, at det nok drejede sig om en maskdækket storstensgrav, måske en dyse. Mere blev der ikke ud af den sag, før end i 1988, da der ved markarbejdet er der blev påtruffet store sten. En udgravning blev sat i gang i sommeren 1989, og snart var de første randsten frilagt. Det blev til en næsten intakt stenkreds på 16 meter i diameter. Mod syd lå indgangen til gravkammeret. Oprindeligt havde der været fem stensæt, men kun en enkelt var tilbage. Kammeret var også meget ødelagt. Kun en enkelt sten og rester af tre andre var bevaret. Opbygningen mellem de store kammersten af flade stenfliser tørmuren kunne følges i op til 17 skifter. Alt sammen nok til at kunne fastslå, at der her under maskens overflade havde ligget en mandshøj jættestue med et kammer på cirka 8 kvadratmeter. Selvom kammeret var temmelig ødelagt, synes indholdet at være urørt. Der var spor efter mindst to begravelser, dog var ligene for længst rådnet bort. Øverst i kammeret blev der fundet lidt opløst træ. Det var resterne af en kiste, hvor i der lå et par lærkarskov, fire ravperler, en stridsøkse, en stenkølle og et meget opløst trækar. Det er gravgaver fra en begravelse, der blev foretaget i enkelgravstid ca. 2700 f.Kr. Under et lag hvidbrændt flint fandtes de svage spor efter den ældste grav. Det eneste, der var tilbage, var en truformet nedgravning og en enkel gravgave. En lille, smalbladet flintøkse. Øksen stammer fra den tidligste jættestuetid og viser, at jættestuen blev opført ca. 3200 før På begge sider af indgangen lå der masser af skov fra offrede lærkar. I jættestuetid var det almindeligt at hensætte lærkar ved forfædernes grave. Indgangsområdet var stærkt området. Gangens dæksten var hensynsløst blevet fjernet for at skaffe sig adgang til kammeret. I det hele taget er gravfreden blevet grundigt forstyrret. De nye ejere har modet godt ud efter de gamle, før de gravlagde deres slægtninge 500 år efter jættestuens opførelse. I indgangsområdet lå der nemlig ravperler, flinteredskaber og mere hvidbrændt flint, som alt sammen stammer fra begravelser i kammeret. Kun den ældste grav var forblevet urørt. Fundet af jættestuen i Gammel Enge gav arkeologerne et flot bevis på, at det vestlige Sønderjylland også har haft storstensgrave. De er bare ikke til at se mere, i det de ligger under den meter tykke klæ. Netop klæen, der har haft reddet jættestuen ved Gammel Inge, blev også dens endeligt. Efter udgravning skulle jættestuen enten bevares på stedet, fjernes eller opføres et andet sted. Mange i lokalområdet så helst, at jættestuen blev på sin plads, men det ville blive en både kedelig og dyr løsning. For jættestuen ligger i kode 0 og det meste af året ville den enten være oversvømmet, eller der skulle konstant pumpes vand væk fra den. Derfor blev den, trods borgermøder og protestskrivelser til både museet og i avisen, genopført i Kjærsgård's Baghave, hvor den nu er et bevis på både forfædrenes skikke og maskens magt.